Det er de variable. Jo, det er rigtigt. Det er vigtigt, at de her, de er variable. Og så er der en lille kæde her, som holder på plads af svovlbord. Det er de her også, det er vi holder sammen med. Hvilken aminosyre laver svovlbord? Kompetitiv hæmning i den her reaktion. Hvem ligner I? Skyld dig tilbage. Det gør jeg. Ja, og hernede, det er så constant region. Ja, godt. Er der nogen yderligere spørgsmål hertil? Ja, jeg har et spørgsmål, om vi må tilføje med en lille sang, måske. Okay. Altså, vi har en har I planlagt det, fordi vi skulle have besøg, hva'? Ja. Okay. Jeg vil gerne være meget til gerne. Selvfølgelig.